Hej, velkommen til dagens episode af min awesome Let's Play. Og i den her episode tror jeg gerne vil ned og mine lidt. Og så var det heldigt at lige en mine lige her, som jeg selvfølgelig havde fundet i forvejen, fordi jeg er en fed faggot. Og jo, jeg klipper også i den her, og den kommer til at blive lidt længere end den første episode den her. Så held og lykke. Og ja, nu er jeg lige kommet ned i minen, før var jeg lige derovre. Og så ser jeg det her marble her. Og så tænker jeg selvfølgelig, at vi skal bygge et awesome hus af marble, som er knap så awesome. Så så jeg tror lige, jeg vil hugge lidt marble her, og så vender jeg tilbage. Og så er det jo så lige, man finder ud af, at man er nede i en kæmpe mine, hvor der er mange ressourcer gange 2. Og så skal vi se, om vi kan lave et awesome hop for at komme over på den anden side. Vi skal have noget mere jern. Jeg hugger ikke særlig meget marble, men vi skal have noget mere jern, så vi kan hugge lidt awesome ting her. Og det skal jo bare være rigtig godt. Rigtig godt. Rigtig godt. Skide godt. Stolt. Vi skal derned. Vi skal ret langt derned. Og spiller stadig peaceful. For jeg føler ikke tagget til sådan noget survive, noget ligesom vanilla. Så jeg vil rende rundt her og hugge lidt hjerner, så vender jeg tilbage. Og så er det jo lige, man kommer gående her, og så går man lige her, og så ser man en lille monster spawner med lidt loot i. Så det er jo helt godt. Og det kan vi jo altid bruge, selvom vi spiller på peaceful. Ja, det var lige det. Og så er det jo så lige, man finder ud af, ens pickaxe er lige ved at gå i stykker, og man så gerne lige vil op igen. Og så finder man ud af, at man ikke har sat noget waypoint ved ens hus. Og det er jo din skyld. Og så er det jo så lige, man finder noget jern her, og det er jo rigtig godt. Og så håber man bare på, at den kan nå smadre det hele, og det kunne den så sørme godt da. Det var da dejligt. Og så finder man hjem, og så laver man lige en lille workbench. Og den kan man jo altid bruge. Og så skal vi lige have nogle flere tools. Og det gør man sådan her. Og så har vi nogle flere tools der. Så skal vi lige have en lille kiste til alt vores loot her. Og så kommer der noget musik. Sådan der. Det er smukt. Og så finder man så lige ud af, at man gerne vil lave en kiste til, jo. Sådan der. Og så sætter vi den lige der. Yes. Nå. Så skal vi også lige have en oven. Ej, hvor er det træls, mand. Sådan der. Og det står stadig der. Det fik et for. Det skal det være, ja. Yes. Så skal vi lige have lavet en lille seng. Og det gør man sådan her. Og det gør lige meget, hvor man sætter dem henne. Og så har vi en seng. Ja, vi har. Så kan vi ikke sove? Kom nu. Sådan der. Og så siger vi godnat da. Og så går vi ned i minen igen. Og så siger vi af for helvede. Og så hugger vi lige lidt marble her og tænker lidt på, om
det nu skal være marble, det er bygget af. Om vi vil have en træhus. Og det var en dårlig tanke. Og det ved jeg godt. Og nu glemte vi at lave en jernpickaxe. Så derfor går vi tilbage igen. Og det er hele vejen op. Så jeg starter lige igen, når jeg kommer hele vejen derop. Og så er jeg oppe, og så løber vi hen her. Og så tager vi lige lidt jern her. Og så gør vi lige sådan her. Og så går vi ned i minen igen. Yes! Så fik vi noget af det her røde noget, så man kan lave en pickaxe. Det var godt. Det var rigtig godt. Rigtig godt. Det er bare godt, det der. Nå. Vi vender tilbage når. Det glemte. Yes. Yes. It's so beautiful. Det er så smukt. Jeg elsker det. Skal vi lige finde noget mere af det der røde nu. Det der, det ser rigtig dejligt varmt ud. Tror jeg lige, jeg vil lave en lille hurtig. Au. For pokker. Jeg er helt varm. Jeg er helt hår. Helt hår. Gør vi sådan der. Sådan der, og sådan der. Og den er helt sikkert god. Helt sikkert god. Helt hår. Yes, Benji boy. Så tror jeg lige, jeg klipper fra nu og indtil der sker noget spændende. Og så finder man jo lige, der er noget lige der, så man er gået lige forbi. Og så bliver man jo lige lidt sur. Og så er der også lige lidt uran, som jeg ikke helt ved, hvad man kan bruge til. Om man overhovedet kan bruge det til noget. Det tror jeg faktisk ikke helt lige, man kan. Tror jeg faktisk ikke, nej. Tror jeg ikke. Nå. Men nu glemte jeg at sætte et waypoint igen. So I think we go up now, and så tager vi lige, og jeg siger rigtig god til engelsk. Rigtig god til engelsk. Og så tager vi lige at sætte et waypoint. Så jeg klipper. Jeg skal lige have hugget jern her og kommet op. Og så var det jo så lige på vejen op, at man fandt lidt af det her safir, mener nok der. Jo, det er det. Og det var jo helt rart. Og så er der noget mere jern og sådan noget. Rigtig meget jern. Og det lader vi bare lige være. Eller tager jeg det lige, når jeg lader som om jeg går op. Men så går jeg egentlig bare herned og tager det. Så har vi set, når jeg kommer op. Og så er jeg næsten oppe. Og det er jo dejligt. Rigtig dejligt. Og sådan. Der. Og så har der også bare. Yes. Hvad er du for en lille sort en? Skal du lige slappes? Ja. Hey, hvor er min kiste? Nå, men der fik jeg jer. Den har jeg jo gemt. Og så vil jeg gerne bare lige sige lidt hej til jer, som ser med. Som der nok ikke er så mange af, men til jer, som ser med. Hej hej. Og vi ses næste gang i den awesome ticket. Let's play. Kom her, din fede uldebold. Yes.